Ej, i dag, så er det jo den 19. december, ja. Der er ikke så lang tid til juleaften, men jeg har faktisk fået lige min lille julesok. Min lille julesok. Så har jeg så fået en sådan lille kalender her. Nu vil jeg gerne lige engang åbne dagens lov. Og det er nummer 19. En chokoladegulvmand. Den spiser jeg senere. Vi skal åbne den her lov jo i dag. Det er det, vi har ventet på. Ja, lad os se, hvad der er herinde i dag. En pakke igen. Det gjorde det også i går. Også alle mulige andre dage. Nå, jeg må jo åbne den. Ej, hvad er det for noget? Nej. Nå, det er jo et keyboard. Bare i næsestørrelse. Det var da rigtig sjovt. I går, der fik jeg sådan en mikrofon. Så kan jeg så spille på keyboardet, mens jeg synger. Nå, jeg skal jo tegne. Det den gerne vil have mig til at tegne. Sådan der, så kan I følge mig. Se, hvad den gerne vil have mig til at tegne i dag. Det for noget. Det ligner jo en engel. Men det kan så være, at der sker et eller andet med en engel. Good morning.
Hej hej, vi ses i morgen.